Ja, velkommen til den anden gennemgang af ugens top 20. Vi har altså fået tilladelse til fremover at spille alle 20 melodier. Dog vil det blive i to afdelinger. Den første afdeling fra 3:30 til 4, og den anden afdeling fra 4:30 til 5. Og så forsøger vi noget nyt denne gang, nemlig at begynde bagfra. Det vil sige, at vi starter med nummer 20 og ender med, om jeg så må sige, rosinen i pølseenden, nemlig nummer 1. Men ligesom sidste gang, så har vi også denne gang to melodier på 20. pladsen. Og den første melodi, det står Svedskongen Chubby Checker for, som dog er gået over i et noget andet fag. Han synger nemlig denne gang om limbo. Og det kom det sammen med rock, bliver selvfølgelig til limbo rock. All around the limbo clock. Now hey, let's do the